Så er vi i gang. Op på storskærmen er der noget, man nok ikke skal se. Jeg har set sådan et mindre billede med hvide trøje og sorte bukser. Ja, damer og herrer, så er vi klar til overlægger. Den konkurrence, hvor enkelte kvalifikationer skal prøve at varme overlægger, og dermed vinde en flot igen. Vi har i dag stået her på banen, Domsdrenge, FC København City, Copenhagen Capitals og Copenhagen Peace. Det bliver godt drenge, der skal på overlægger sig, så værsgo til Domsdrenge. Så skal vi over til FC København Disciple. Stiftet er helt tilbage i december 1996, og operationen tæller i dag ca. 200 medlemmer. Landslægerne FC København Disciple har præsteret. Så skal vi over til Copenhagen Capitals om 6. januar 1999. Det er stadig en operation. Er der højde på? Stiftet 2004. Så skal vi prøve at se om Capitals kan nærmest overlægger. Målbart til overlægger på skærmen. Så prøver vi igen med overlægger. Så skal vi over til Disciple. Ja, der har jeg ikke noget på Disciple. Det tager sig på. Millimeter med, der er helt jævnt. Hvordan skal vi igen? Gå med i isen her.
tog han også bare det længste Lars Arne Nielsen til løb til sidst. Det var også ligegyldigt, at han havde vundet. Ja, men det er bare en sidste ting. Nå, han havde kæresten og sygefar, så han et eller andet sted. Det var meget heldigt, vi skal så drikke så mange øl! Nej, men jeg har ikke lyst til det. Det er ikke, man må Og drikke lige og noget. det er 15 øl, mand. For helvede! Der går han! Det bør vi. Nej. I må da være med at gå her, var det? Det er jo helt vildt. Det er helt vildt. Hvor er I nede og henter? Jeg henter igen. Og jeg skal